har jeg min frihed til at gøre næsten ligesom jeg vil. Her har jeg jo ingen. Der er jo ingen til at gå og fortælle mig, nu skal du gøre det, og nu skal du gøre det. For hele mit liv, der har jeg jo førhen, der fik jeg jo at vide hele tiden, hvad den skulle og ikke skulle. Og så den ikke måtte, og den måtte den heller ikke. Her kan jeg fandme gøre akkurat ligesom jeg har lyst. Det var som jeg så en gang, nu har vi jo ingen indianer herude i Danmark for helst. Så vi har jo det, så har hun jo pas til at kunne være her. En indianerpige. Fra dengang de boede i Vigvammer. Men det er sådan er det med en hvide mand, han skal helst have af alt. Hvad han så fanden skal bruge til. Naturen, ja, den betyder sgu alt for mig. Jeg ser sådan et sted, som du nu ser herude. Der findes jo noget, der er skønnere end naturen, hvor det skal få lov at være i fred. For alt det her skovhugst og skidt og mig, og forurening, så betyder naturen rigtig meget. Og alt det her med de træer, når de nu her springer ud og sådan, så er det virkelig skønt. Og alle de fugle, der er i. Og der er også, hvad hedder det, dårdyr. Men rådyr, dem kigger jeg jo næsten hver dag. Den anden dag, der gik der jo fem lige på et dag heroppe på Ene og Græsmark. Og hernede, der gik 4. Så jo, dem kigger næsten hver dag. Og en enkelt gang, så kommer der en kronhjort igennem. Men de bor her, de kommer her ret meget. Det er nok fordi området er for lille med træer og sådan noget, og med enge. Sådan. De vil jo helst have noget, der, hvor de kan gå i stor flok, eller i ruller, som det kaldes. Men det er der sgu på lidt plads, der er jo kun, der skal jo helst være nogle store åbne pladser, hvor de kan gå og græsse. For de vil jo helst inde med alle de træer, for de kan rigtig komme til for at have horn. For at give ved, det tager jo ikke. Så der skal helst være nogle åbne pletter. Og alle de marker, der er her rundt om, de bliver jo slået over til med landmænd, de slår i det græs. Men det er en skam, de så ødelægger naturen alle steder. Men det er jo også civilisationens forbandelse, at den ødelægger naturen. Og det er, ja, det er jo de rige folk. De skal jo skifte møbler hele tiden, så skal de have fælden og træer til at lave noget nyt. Og så smider vi det gamle ud, og så køber vi noget nyt. Og så gør det jo, for der er jo for mange sådan nogle rige folk, der skal bytte møbler hele tiden. Jeg synes, det er svinderigt der. Jeg synes, det er der. Det er jo misbrug af naturen. Det er også mor herude. Jeg har en hørt, der gik om i kaninmure derom med en kylling. Nu er kraftedeme væk igen der, hvor høren der var hævet en havl ud. Der er sådan en spræk på den ene, det var et kraftedeme på den hævet ud. Det går der af, og det er helt fuld af vand, så er det godt frost, der kunne ikke gå ud. Så er der vand hen til det. Ja, det er jo godt og vel 30 år siden, når altså jeg flytter herude. Han boede der så oppe i en god ordtår. Så kom jeg i tanke om, så var han ville jo også bestemme alting. Så tænkte jeg, det er jo sgu fandme hernede nu.
Så de kan jo alle sammen bestemme, hvad jeg skal gøre. Nogle der fandme selv bestemme, hvad jeg skal gøre. Så købte jeg en gammel rutebil, og så tog jeg alt mit rave, og kørte herude. Så nu har jeg altså boet herude i over 30 år nu. Ja, bare tøj, det var den skønneste sted. Og så kunne jeg jo få lov til at gøre ligesom jeg passer mig her. Ham, der har et sommerhus herom, han var med ude, ham er jeg kendt i mange år, mens jeg boede oppe i huset. Så han kom jeg med til, når de var ude på sommerferie. Så gik vi en tur her rundt om på, han har jo 12 tønder land her næsten. Så fandt jeg lige det her plads, og sagde, det var fandme en skøn sted at bo lige her. Nå, jamen, så gør du det. Så. Nå, det var fandme da nemt. Så købte jeg det her rutebil, og fik en slavt herude med en trauser. Og så fik jeg alt mit skrammel herind, det er noget høje. Og herude har jeg jo godt, her kan jeg gøre ligesom jeg har lyst. Det er ikke nogen, der står over, og nu skal du lige, og nu skal du der. Ja, og kan en bedre lukkes. Jeg kan jo prøve at bage nogle steder, når jeg har her. Og når man er ligesom med, at jeg kan holde mig selv i arbejde. Og det har jeg jo ikke det mindste besvær med. For der ved jeg også, hvad jeg være der. Jeg ved jo hele tiden, hvad jeg skal lave. Jeg skal have purt alle mine dykker, så er det helt masse, der skal repareres hele tiden, for det er meget over det, jeg laver den, og gør man lort. Noget, det koster jo mange kroner. Og det bliver jo gammelt som der træer, så det skal jo bare sådan nogle skuer, som er over til hønsehus og kanelbuer og sådan noget. De rørner jo under hånden. Så skal det jo nødt til, og det skal repareres og gøres ved. Det er en kvindhul. Jeg har ikke andet at skulle savne. Jeg har jo alt, hvad jeg skal bruge. Hver ensom. Nej, det vil jeg ikke sige. Det har jeg faktisk ikke rigtig tid til. Det er, som jeg siger, det eneste, det er jo det her kvindfolk, jeg kunne godt have det. Jeg at gå og snakke med i sådan en tid. Det er som lidt noget, jeg bruger mit knold ret meget med. Det kan jo ikke, jeg ved jo, det kan lade sig gøre. Og på det andet, så er jeg jo også alt for gammel. Der er jo for fanden, der ingen, der vil have sådan en gammel røv. Det er jo mange år siden folk, de kunne bo sådan, som jeg nu kan. Fordi det bliver jo mere og mere moderniseret med alverdens ting, med teknik og... Ja, det bliver jo sådan, altså folk skal jo ingenting lave mere. Fordi der er slet ikke nogen, og de bliver så tyk og fire. For der er jo slet en menneske, den er sgu indrettet til, at skal se på sin røv hele livet hjemme. Det kan altså ikke passe. Der skal vi så meget dilemmer til. Vi skal bare se på røv. Men det viser sig jo også, altså, hvad der bliver... Kommer noget sygdom af en eller anden slag. En bare influenza og sådan noget, så smitter de helt masse. Hver især inde i bøger. Så bliver de jo smittet. Og før om dagen, dengang der var det her pest, det spreder sig også, fordi folk de bor alt for tæt. Og kommer der noget i magen til, så vil det koste menneskeliv nu, og det vil koste mange. Hvis der kommer en slag, hvor de har opfundet noget, det tager noget tid, inden de får opfundet noget med medicin, der kan tages.
Nå. Det var det for hus i. Nej, det var lidt så værst. Som sagt, så er jeg jo adopteret af en præst. Dengang jeg var omkring ved 2 år. Og dengang der hed Sten Leif Rasmussen. Men da jeg så blev adopteret af den her præst, så kom jeg til at hedde Sten Ingolf Gade Østerby i stedet for. Og så ja, det må jo være noget, der hører sig til, så man skal have det andet navn, når man bliver adopteret væk. Og det her sådan præst her, det var sådan noget, og en hård hue i satten. Det var noget med kæft, trit og retning i hele tiden. Der var noget med at skære ud til nogen og sige. Hvis de gjorde det, så fik man sgu hjem på lamp. Eller også så fik man en røv på den af det. Og han var den slags mand, han slog første spor i bare. Så det var ikke noget med at bæltagelse. Det var bare at smække mig hjem på stien i svin og så. Og hvis det var nødvendigt med mere, så fik jeg jo en røv. Men det sker sådan noget meget tit. Og så gik det i flere år. Han er jo været givet 2 gange, den her mand. Men ellers så med hans anden kuren, der fik han jo 4 børn, den her præst. Den første, det var en pige, og så kom der 3 knæg næste år. Og hvad var jeg dengang, der var, når den første den kom, der var nok 9 år, så vidt jeg kan huske. Og så blev jeg jo lavet om til barnepige der en stykke tid. Så skulle jeg gå og passe de her unger, når de skulle have mad og pal og alt det der, hvad de nu skulle have. Det har jeg heller ikke så meget imod. Det eneste, der har jeg noget imod, det var de her forbandede blæer, der skulle gå og skive med alt det her lort. Det var altså ikke meget for. Men det skulle jeg jo så. Men så gik der jo det gik jo ikke sådan særlig helvedes godt efter det tid, hvor han selv begyndte at få børn, så det blev i hvert fald man skikke bag. Så var der en dag, hvor jeg havde været om, og jeg var læge med et eller andet knæs om fra skole, kan jeg kende det om.
Det må jeg jo en af dem dage, hvor jeg stak om i skov, og jeg samtidig så blev jeg væk fra skole, så jeg om i skov i stedet for. Det ville jeg meget hellere. Så kommer jeg for sent hjem, og kunne se, at de var begyndt at spise, da de var blevet mørk. Så tænkte jeg, ja, så skal jeg altså ind og enten skal jeg have en røvfuld, og så skal jeg op i seng og få ingenting at æde. Og det vidste jeg jo, så jeg tænkte, det giver jeg altså mere. Nu kan jeg fandme snart være nok med alt det her pis. Så stak jeg om i skov igen. Og så plukker der en hel masse væsen græs, og laver han ræ ind under nogle små grantræer, og så lå jeg mig til at sove derom. Og så er jeg rundt om i det her skov og kigger på fugleræer og fugleæg og alt muligt, og om i bæk. Og så fanger der små fisk om i bæk, og dem gik jeg så råd. Alle de her små fisk. Hvor langt har du været væk på? Så må vi se her med noget, jeg kan høre. Vi ser nu på en flot. Ja. Der var vi ham lidt. Det er klart. Så skal vi se, om jeg skal skrue dig lidt op. Ja, det er vi. Er der nogen, der kan høre noget dernede? Alle dem, der ikke kan høre, de kan have en hånd op. Nej, det var da ingen, der kunne. Bare snak videre. Nå, det er jo. Så tager vi en slur whisky først. Så regner jeg med, at det går, hvis I kan høre noget. Og jeg havde Ingolfsgade Østerby, men før jeg hed det, der havde jeg Sten Lag Rasmussen. Og jeg kender faktisk af min mor, og jeg ved godt, hvem hun var. Men jeg kender hende jo af, hun har været død, inden jeg fandt ud af, hvem hun var. Og min far, ja, han ved jeg slet ikke noget om. Jeg regnede med, at det var bare sådan en handkat, der var lige kommet forbi. Det er sådan set det eneste, jeg kan tænke mig til. Men det gør jeg så bare omkring 2 år. Især. Jeg ved ikke, nu kommer jeg ud med noget rød. Han kan have været en ramme.
Han suser noget rundt der. Nej, jeg spiser ikke rå. Hvis det har været kohlrabi-rå, så har jeg... Den vil jeg have. Jeg var lever, og der var også alt muligt grøntsager, og som jeg selv avler. Kartofler, gulerødder, porre, og så får jeg jo kaninsteg, og en gang med også. Det er meget forskelligt, og det kan samtidig gå 14 dage inden, så der... For altså, når jeg strikker sådan en stor en, der er jo nok til en 3-4 dage på sådan en. Så det skal jo heller ikke kø helt fik. Det behøves jo. Og så er det jo en masse bær om sommer. Alle mulige. Der er jo hembær, og der er tyttebær, der er blåbær, hyldebær. Og så har jeg nogle stikkelsbærbusker også. Og så var et par ævletræer og en pæretræ. Men der var sgu en pære jo. Det var sgu ikke noget, der blev til mig. Men så må vi nok med det, der var. Og hvis der er nogle kokkyllinger, der er blevet store, så spiser jeg kok. Og så har jeg jo duer også. Så kan jeg slå nogle duer. Så avler selv det hele. Det jeg skal bruge sådan af. Det eneste, der skal op og købe, det er jo katmad. Til alle de kast. Og så skal jeg også have noget benzin til generator. Så jeg bruger jo meget benzin, fordi jeg siger meget film om en nat. Om aften og om en nat. Så det kan jeg sige på. Ja. Jeg tror nok, det skulle være der i nærheden et sted. Nu kommer den. Nu kommer den. Der var den godt. Ja, det var jo noget nede i Thailand. Det var sådan noget mærkeligt gifteri. Jeg rejste til Thailand dengang og havde solgt mit hus. For jeg tænkte, at man kunne have fået noget arbejde dernede. Men det er jo ikke ret nemt, når man er faglærer. Jeg har jo andet med mine hænder, kan jeg godt sige. Jeg var jo kun vant til at arbejde med hænder og sådan. Men det var jo, de har jo tusindvis af folk dernede, som kunne gøre det samme, som jeg kan og faglærer. Så det var jo faktisk helt umuligt. Så ville jeg have gået med ud på noget, have fundet en slags landbrug derude. Men det er hende der, som er blevet gift med det, hun så, at det skulle jeg fandme gøre. Hun ville ikke have, at tog derude på land, rundt væk fra alting. Hun så, at jeg kom aldrig levende derfra. Så jeg var på af. Ja, men det, hun mente, det var nogle forfærdelige mennesker, dem der boede derude, de var farlige. Og hun mente, der boede også nogle banditter derude i den skov, i de skove derude. Så det blev væk til noget. Så rejste vi jo her til hjem til Danmark i stedet for at have boet dernede omkring en halv års tid.
Men det var jo lige sådan omkring, lige ved juletid, det var jeg saksus med jo kold gå hen og komme hjem. Så det blev en kort fornøjelse for hver. Jeg skulle fandme hver dag sætte hende op og kanin, så hun kunne få varme. Hun frøs jo hele tiden, det kunne hun ikke have med at gøre. Så det blev ikke rigtig til en røg, så jeg sendte hende jo hjem igen. De ligger op på taget over rullebilen, fordi der er varmt, den går jo derop. Ja, lige netop. Så ligger de deroppe på blikblader, og så soler sig deroppe. Hvad så med rådyr? Har du så mange af dem også dernede? Ja, de er da begyndt at komme igen nu. Ja. Fordi nu er jagttid jo væk. Eller over. Så er det derfor, vi har haft så mange op på vores mark. Er der ingen jæger deroppe? Nej. Nå, ja, det er det jo ikke med. Så de var helt væk i over om morgenen. Sådan der. Nej, jeg har ingen børn. Og hende er jo gift med, hun kunne ikke få børn. Selvom hun så bildt med en, og hun var gravid, jamen det. Men hun har sendt hende jo til et doktor. Dengang der ingen børn kom, så viste det sig, at hun kunne ingen få. Så. Men hvad fanden? Det lå jeg så passere. Men dengang jeg så opdagede til det, var fremme mand for at give mig sæk og over på arbejde. Så slog mit tålmodighed til længere. Så røg hun ud. Lige på stedet. På gamle frisørerne. Vent for. De vil jo have nogle unge nu. Jeg har jo 3-4 handicap, som andre folk det er rigtig hårdt. For det første, så skal han jo helst være 2 meter højt om lav. Og på land, så skal han være ung. Og sådan er det, så skal han have røv fuld af penge. Hus, ben, og det var heller ikke. Men sådan er det jo herhjemme. Det skal være sådan lidt. Det er alt det her luksus og materiel og gode, det er det eneste spor i hovedet. Og det ved jeg, hvorfor de var, for de skal jo have lidt pis med i og gav. Det er ikke noget, der var noget ved dig. Det her, det er jo altid smidt væk. Jeg har aldrig nok tid købt noget af det, der har været reklame. Aldrig. Det har jeg jo brugt for. Godt noget. Og så er det alt det der noget, det skal jeg. Og jeg tror, hvorfor de sender så meget pisse ud, så man har ikke brugt for det. For det ved jeg jo alle levende skabninger, vi skal jo dø. Enten det så er en menneske, eller det er en kronhjort, eller en størdyr, eller en pande, eller en rev. Vi skal alle sammen dø. Og så bliver de bare, så bliver de brænder ved, og så færdigt. Hvis ikke lige bliver brændt over, jo. Men
Det er sådan, at livets gang, og det er det godt altid. Lige fra den første skade. Så lever man så længe, så